Helle jordmor. Hej, Helle. Hej Helle, det er dig, der skal aflæse. Ja. Det er Yuriko og Francesca. Ja. De skal have deres første barn. Ja. Hun er 38 plus 2 med terminen anden i 12. Ukompliceret gravid. Ja. Kom ind i dag med vandovergang fra klokken 4 i morges. Klar. Ja. Foster i hovedstilling. Den vejer omkring 3 kilo. Altså det er jo ikke store forældre. Nej, så måske er den i virkeligheden lidt mindre. Yuriko har haft vejer, men sådan on and off, og derfor har jeg her klokken halv sat et estrop. Ja. Så nu er jeg skruet op til 40 dråber. Og ja, hun er rhesus positiv, hepatit negativ. Og ja, det er vel egentlig det, der er at sige. Ja. Jeg synes ikke, det er så sjovt længere. Nej. Og så smiler hun pænt. Og eksploratorisk? Det gjorde jeg for, det er nok også lidt over en halv time siden. Koldum var knap udslættet, og Fission var 3 cm. Det udstår godt ned. Klart ned. Har I aftalt plan for næste sted? Det har vi ikke, fordi vi venter lige på, at der kommer noget ræk, som bliver droppet. Og så finder vi ud af, hvornår der skal laves en status igen, hvor jeg skal undersøge rent mærkt. Eller det bliver så hele, ikke? Det er godt. Ja. Ja, så går jeg hjem. Farvel. Held og lykke. Held og lykke. Så, ja.